Hey, hvad fanden laver du, mand? Prøv lige, vi prøver at lave en video. Hvad laver du? Hvad fanden er du gang i? Hvad skete der? Der kom en stor fed argoman og smadrede os. Crap. Men ikke mig! Giver du op? Ja, skræmme hunde. Jeg skal nok give op.